Velkommen til Hvem vil være millionær. I løbet af næste 10 minutter skal vi høre noget om denne skulptur. Og denne frise. Det var her, det skete. Skulpturen er en gravstil, der forestiller en ung, muskuløs mand og hans søster. Det der er naturligvis i relief. Jeg har skrevet en bog på området. Den hedder Harry Potter and the Goblet of Fire. Den beskriver udmærket, hvad det er, der foregår på denne gravstil. Pigen bærer en blomst. Der er en inspiration fra forældrene nederst på gravstenen. Den består af marmor. Den unge mand og søsteren er i frontal. Den unge mand bærer noget frugtbart i sin venstre hånd. Nu. Et æble måske. Og hvad der kunne være en parfumedunk. Vi ved det ikke. Altså, det kan være hvad som helst, ikke? Vi ved det ikke. Det er det, der er så spændende. Den unge mand og hans søster har et kajsmil. Noget, som er meget typisk for denne kunstperiode. Skulpturen tjener et specifikt religiøst formål. Man kan opfatte det som en hyldest fra forældrene til deres børn. Det kan ses i kontrast til Pantheon-frisen, der med dens meget alvorlige ansigtsudtryk beskriver klassicismens periode. Oldtidskundskab. It's everywhere. Alle tre skulpturer har langt hår. Meget typisk for den arkaiske periode. Sfinksen har 3 flætninger, hvilket er karakteristisk for mænd. Kvinder vil derimod have 4. Sfinksens opgave er at føre børnene sikkert mod dødsriget. En stele er en sten eller et gravstykke, som generelt er højere end det er bredt. Man bruger dem ved grave, hvor man indgraverer navne eller titler og påmaler dem i relief. Huse. En spændende ting. Noget, der også har overlevet lige siden den arkaiske tid. Go! Antik kunst har trukket spor langt ind i vores tid. Det kommer blandt andet til udtryk i kraft af Vittorio Emanuele monumentet i Rom. Det kommer blandt andet til udtryk ved, at den er opført i marmor og dens mange vertikale søjler. Meget antikt. Det er også interessant i et samfundsmæssigt perspektiv. Den nyligt indsatte konge Vittorio Emanuele byggede dette monument som led i en propagandakampagne, der skulle understrege Italiens gloværdige fortid og statens absolute magt. Noget som Francisco Franco, den herlige fascist, senere byggede videre på.